Velkommen selv. I dag bygger vi os så højt som vi overhovedet kan og laver en skybase. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge GoenJ items, som det vil sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid finde dit helt eget GoenJ merch på GoenJ.dk. Så nu skal jeg altså ned og lave en skybase, og jeg tænker bare, at vi hopper med det samme, fordi så kan vi sætte ned til AQMG, der ligger dernede. Fordi den der dashmiddel, den kunne være sindssygt federe med. Den er nemlig god til at undgå fall damage med, selvom der er mange ting, vi kan have til at undgå fall damage. Så håber vi får en sindssygt god skybase, der er ikke opdaget, fordi jeg er aldrig helt så at sige, der er altså nogen, der kigger rigtig meget op. En ting er helt sikkert, at vi skal overleve det her sted her, fordi det er ikke det eneste lande her, der er flere lande her. Så har jeg forskellige idéer til, hvordan vi kan lave en god skybase. Så jeg håber, det lykkes. Og hvad har vi hernede? Der har vi en shotgun. Det er en god start. Super. Det er spændende i den her test her. Var der ikke rigtigt? Right der. Au! Men nice, det var første kill. Der er big shield. Perfekt. Vi tager den her, så vi får minis inden. Gør vi? Bare poppes en gang. Så tager vi pistolen med op. Vi kan kose noget af dem, kan vi. Jeg også godt lige spise. Den tager vi også med. Hej, så er der minis der. Det er så typisk. Men lad os lige tage de her strapballs her. Så vi får lidt mere liv. Og vi kunne også tage de der vinger med, fordi dem kan altså også undgå fall damage med. Lad os prøve, at vi kan få den her medalje her. Og andet har også godt brugt altså. Med flere shotgun skud, der har vi kun 9 stykker. Der er flowberry. Nice. Så kan vi lige få at poppe noget af den, så vi kommer op på fuld liv. Der har vi sådan der. Au. Og en, der er skudt heroverfra. Jeg er ikke helt for med den. Lad os bare tage videre rundt. Og den der gatekeeper, den kunne altså også meget sjovt prøve. Lad os prøve at tage den, så de får hugget nogen. Jeg har flere slurpbarrels. Altså, det er næsten overalt. Og medkitsen der, dem skal vi faktisk også med til senere, så vi spiser bare den her banan her. Tager vi medkitten med. Og der er en der. Om for 41. Bagget. Og så. Nice. Nå, lige at få den du. Jeg brugte den der shockwave der. Og hvad har du så? Har du kronen? Så tager vi den der pump der. Shockwave, det er altså også meget sjovt. Og så tror jeg, vi tager den der med. Og det eneste mangler faktisk bare den der medalje der. Hvis de får taget den ned en gang. Nu skal vi virkelig være klar på, at andre lige kommer og pusher os imens vi altså dem her ud. Det er så svært at høre. Der kommer en der. Ham for 26. Hvor skal du hen? Åh, jæl. Der kommer en til. Hvad så? Hej. Og så ikke lov til at flygte. Hold sig af. 31 hvid. Du er så slidt. 14 hvid. Hej. Jeg missede. Vi prøver at tage det op. Det er risky det her. Men er det lykkedes? Vi lige ned igen. Jeg tror bare, vi hopper helt ind af flowbørnsfølelser tilbage igen. Men det gode er, at nu har vi fuld sten og fuld metal. Det er rigtig godt til skybasen. Så nu sidder der en, der er ved at tage bossen ud. Ja, er der også. Vi skal bare afsted. Jeg tror, det sidder godt. Han får 30. Cracket. Ja, effekt. Ja, det var lækkert nok. Så tager vi den der medalje der. Og den der mefik, den kan vi da godt prøve at tage. Den har jeg faktisk ikke prøvet så meget. Så tager vi flowbørn med. Faktisk to stykker. Så kan vi lige få poppet den ene, til vi får fuld liv. Så har vi tre bananer der. Det er faktisk ret vildt. Overvej lidt at tage alle sammen med, fordi så kan vi nemlig lave en vild skybase. Hvorfor vi kan det, det kan jeg prøve at vise, når vi kommer dertil. Han får 26. Det var et meget nemt kill. Du havde simpelthen også en medalje. Okay, luksus. Nogle våben, vi kan bruge, det tror jeg ikke, der er, fordi altså, de her våben, vi har, de er altså meget gode. Måske skulle tage den der SMG der. Så har vi altså to mifix nu. Det kan også nå. Men zonekassen har vi ikke, så vi skal bare videre mod næste zone. En der er sniper efter mig. Der vil jeg meget gerne ud af spillet. Så kører vi sådan der. Ej. En, der virker rimelig god. Men så bare gået højt op. Misset. Vi får poppet noget flowberry. Prøv vinger derop. Det er så dumt gjort. Yep, det var altså det nemmeste kælde der. Altså, ikke så smart at bruge de der vinger der. Kun hvis man laver en skybase, så kan man altså godt bruge dem. Og hvad har du så ting og sager? Og du har faktisk en guld frenzy. Det kunne virkelig være fristende at tage den med den. Lad os prøve at holde den her. Jeg er gatekeeper. Og hvis vi bygger skybase nu, det vil være alt for tidligt, fordi zonen er altså stadig sådan rimelig stor. Så vi venter altså til lidt senere. Og et perfekt tidspunkt, det vil være, når jeg lurer, at kommer. Så tager op på den, og så overtager øen, fordi som vi overtager den, og jeg zonen dukker ind, så vi bygger skybasen derfra. Det tror jeg kunne blive sindssygt godt. Også når vi har de her to medkits og tre bananer. Vi kan så være udstorm i noget tid, så vi kan bygge den op, og så kan vi tage tilbage igen, og så få farme nogle mats. Der er sådan en derovre, der kører bil, så lad os lige tage hen og fight personen. Lige bag huset her. Herovre. Han får 18. Og så... det sad godt. Og så åben. Det gjorde du, men det er godt nok også ramt et rimelig godt skud. Så jeg tror bare lige, vi... jeg popper et medkit. Det var sådan en storm. Den går langt derind. Så skal vi ellers lige der og få at lute dine ting. Lad os se, hvad du havde. Og noget spændende. Og flere medkits. Og mindst dem kan vi også lige få poppet. Bare en. Så tager vi lige en mere. Super. Så skal vi ellers bare hen til næste zone. Fordi det er bare med at få så mange kills som muligt, sådan så de er ikke op der senere, da vi laver skybase. Det vil nemlig ikke være så godt. Så lige få poppet den her flow, er vi her, sådan så vi får fuld liv. Nice.
så lige få på medkættet. Så en færdig gang derovre, og så en, der løber der. Jeg tror ikke nogen af minis eller noget shield, så jeg tror lige, vi skal have, jeg fundet det, og faktisk et pixel der. Så skal vi så meget med. Og der kommer nogen derinde faktisk. Så hvis vi kan komme hen til den, så bygge skybasen derfra. Det kunne være sindssygt godt. Lad os se. Du har medkættet. Så har vi tre stykker igen. Du sælger også shockwaves. De er sindssygt gode med den. Men altså ikke plads til. Eller så skal vi købe dem i stedet for. De tre bananer der. Jeg ved det virkelig ikke med den. Det er svært, men jeg tror altså, vi gør det. Lad os lige få... Jeg købte dem. Så prøver vi altså at beholde de tre medkits, så håber det nok. Fordi det er altså meget rart at have shockwaves med. Så når vi kommer ned fra skybasen, så har vi nok ikke særlig mange meds tilbage. Men lad os prøve at komme op til øen derovre. Der er en, der tog en rift, der er på vej op nu. Og så en rift, vi kan tage. Og alt sammen, det er alt. Så er det bare en rift, og... Så vi kan komme op og tage den her loot island. Det er en med sniper, kan jeg se. Altså, op på det røde tag. Og så... Uramt. Nej. Og ham igen. Vi får landet gang. Kom igen. Jeg er gået helt i en bygning nu. Cracket. Du er så slidt. Det var dumt, at der hoppede, fordi... Altså, hurtige reaktioner til at plaffe dig. Det er lækkert nok, når der bare ikke er andre, der skal top på af øen her, fordi... Altså, herfra vi laver den der skybase der. Vi så det match, vi lige har fået af hende der. Den kan vi bruge til bare at bygge ud i stormen, så hvis man ikke kan se skybasen. Så kan vi tage ned igen og så tage matchene med. Så har vi altså tre medkits, som jeg håber nok. Måske får vi et fjerde eller femte her, når vi har overtaget flaget. Så det kan blive sindssygt godt, det her. Og næste zone har vi faktisk også, vi kan være heroppe i af længere tid. Og jo længere tid kan være, jo senere kan vi bygge den der skybase. Hvilket bliver rigtig godt, fordi sådan altså... Jeg svær at opdage. Lad os se engang, hvad får vi? Kom så, please, noget godt. Og det har altså et til medkit. Og Splashies. Ej, altså frist med den der frenzy shotgun med den. Går også meget godt med den her gatekeeper. Lad os tage Splashies med i stedet for big shieldet. Altså her er din matchlægger, du har altså 500 sten. Det er pænt mange. Så har du metal hernede. Men 3, det tror jeg ikke, du har noget af, fordi vi kan altså ikke finde. Så det kan vi godt lige få farmet. Very nice, det var fuld 3. Når vi laver skybasen lige om lidt, så når vi er meget højt op, så kan vi bare gøre sådan her. Så kan vi altså undgå fall damage, så det er rimelig smart. Lad os lige tage de her mats her, og så lige droppe dem. Så kan vi gå ind og hente de andre mats her, så der har vi metallet. Og der har vi stenen, så det ligger altså, ja, det er vores ekstra ting. Jeg ved ikke, om det er for tidligt bare at bygge ud nu, fordi zonen altså er lige lukket. Jeg tror godt, vi kan. Vi har altså 4 medkits. Hvor meget damage gør den der storm egentlig? Så kan jeg så lige have testet, hvis jeg går ud i den. Så kan han altså have 2 skade. Og næste zone igen, den går altså derovre til. Det er de højeste steder på kortet her, så det er faktisk ikke så godt. Lad os prøve at bygge skybasen ud, sådan så bygger den så langt ud i stormen her som muligt. Fordi det der er ikke nogen op der. Jeg tror jeg her omkring kan måske begynde at vende den om lige om lidt. Sådan der, så bygger vi af den anden vej igen. Sådan så vi kommer helt op til skylimit, hvor vi ikke kan bygge højere op. Og det burde meget snart være der. Jeg skal også tage et medkit, kan jeg se. Altså kun 30 liv. Jeg tror her omkring, vi kan godt bygge lidt højere, men det gør vi altså, når zonen bevæger sig. Nu skal vi lige ned en gang, så lige få det poppet der med her. Og det er altid nøje, når man tager de her fall damage, eller man ikke gør. Så er det altså rimelig travlt, fordi så skal vi skynde os ned og have fat i medkittet her. Sådan der. Vi skal altså op igen, så skal vi bygge videre frem. Men heldigvis har vi de her badasses, vi kan bruge. Jeg har faktisk også shockwave op. Det kunne måske være en meget smart idé. Vi skal hele vejen derover til, for der er altså et langt stykke. Jeg skulle måske have gjort det lidt før tid. Men jeg håber, vi når det. Vi har altså også 4 splashes, hvilket er meget godt. Ej, vent. Fik jeg ikke de der match med? Jo, ellers det der var. Jeg planer med det, men lad os prøve at se, om det ikke er nok alligevel. Så lige få splashet. Jeg tror, vi er nødt til at poppe et medkit nu. Lad os lige få gjort det. Ej, hvor var det dumt, at jeg ikke fik det der medkits med. Eller match med. På hvad? Så godt nu. Så er det bare videre. Så det går rimelig stærkt her, fordi nu gør den altså lidt mere skade zonen. Altså 5 skade nu. Ikke engang sikkert, vi kan nå derhen. Det håber jeg virkelig. Ellers så kunne det være så ærgerligt. Lad os lige få splashet rigtig bare nu. Okay, super. Prøv lige at se en udsigt der heroppe. Altså, det er meget lækker. Jeg tror, jeg bliver nødt til at poppe det ene medkit nu. Jeg ved ikke helt, hvor meget det giver. Så jeg kunne så give særlig meget. Så jeg ved faktisk ikke, om vi kan nå derind. Så er det bare sted. Nu der kunne vi have haft mange flere matches, jeg havde. For samlet de her mats op. Det fik jeg desværre gjort. Altså, vores skybase, den er ikke blevet opdaget. Det der er ret sindssygt. Så vi får poppet et til medkit. Altså, vi når lige akkurat ind, og så har vi ikke flere mats tilbage. Det er så ærgerligt. Ej, der var nogen, der skulle skybasen ned. Jo. Lige das en gang. Så der var en eller anden, der skød skybase ned. Og sin derop. Er du bruger vinger? Det er ikke så smart. Så jeg ved ikke, hvorfor der er så mange, der bruger vinger med den. Så ikke så godt at bruge. Åh, jeet. Han får 51. Den skal altså rimelig godt, den her gatekeeper. Jeet. Okay, nice.
så tager vi det der. Vi har altså stormsækken, det er altså ikke så godt. Nu får du mig derude i stormen for lang tid. Nu har vi Mats igen. Kan du prøve at tage på bakken der, og så lave en til Skybase? Lad os prøve at tage herop, og så se, om vi kan lave sådan en hemmelig Skybase. Det kan godt være, at vi får jer lov til det. Vi skal bare ikke røre den der storm der, fordi prøv at høre. Så er der altså stormsækkenes med det samme. Og jeg har intet healing tilbage. Heller ikke så godt, men der er kun én person tilbage nu. Prøv at vi altså lave en til mini Skybase. Altså, ja, det er noget, som vi kan se. Og hvis den der Skybase den virker, så er det sindssygt, men jeg tvivler virkelig meget. Så vi er ikke blevet skudt ned nu. Så det er et godt tegn, det her. Hvorhen er du henne? Hvor du løber derovre, kan jeg se. Så er ikke sikkert, du kigger op og ser os. Det kunne være så sjovt, hvis du ikke gjorde. Hvis jeg havde en sniper nu, så ville du være færdig. Jeg havde ikke regnet med, at vi ville nå at lave en til Skybase her. Altså, ret sindssygt. Hvad laver du? Hvorfor løber du derude? Er det en NPC? Jeg ved det ikke, men jeg håber, så dør du ude i stormen, fordi du løber derud. Altså, til gengæld så var det job på den her Skybase her, hvilket er ret sindssygt. Men hvis du kunne tænke dig at se en Skybase, hvor jeg bruger et andet item til at redde mig selv, for eksempel med de der vinger der, så husk at give videoen et kæmpe stort like, og jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.